Hun har ikke gjort noget. Det var bare mig, der sagde noget dumt noget. Og nu er alle børnehaven også begyndt at tale om det. De siger alt muligt. Clara. Lille skat. Det er lidt svært at forstå, men... Måske er det sådan her, at... Dit hoved vil helst ikke huske, hvad der er sket, fordi det ikke er særlig rart at tænke på, men... Clara, det er sket. Og derfor er det så godt, du har fortalt os det, ikke? Ikke, skat? De har fortalt en historie om kælder, som ikke er der. Ja, det er meget almindeligt kendt i sådan nogle sager her, at børn de beskriver detaljer, som for eksempel jeres kælder, som ikke eksisterer. Jeg ved sgu ikke, om det er deres egen fantasi et eller andet, de går og finder på nede på legepladsen og snakker med hinanden, eller hører noget fra mor og far, eller ser noget i fjernsynet, men altså, man har altid gået ud for den tanke, at børn, de fortæller sandheden. Og det gør de jo desværre også rigtig ofte.